Godt. Jamen, vi har fundet to tekststykker, som vi synes er rigtig vigtige for handlingen, men også for Noras udvikling og igennem novellen, og som vi jo også skal bruge til at, ligesom at fortolke på novellen i dens helhed. Ja, altså, Og så Ole, hvad viser det første tekststykke her? jo, men altså, det er jo en samtale mellem Helmer og Nora, hvor man tydeligt kan se, at Nora er Helmer underdanig. Og hvis jeg lige må afbryde kort, Ole, så er det jo selvfølgelig det, vi lige har markeret med gult her, som vi selvfølgelig gerne vil uddybe. Det er en rigtig god indskydelse, Mikkel Skov. Udover det, så er det naturligvis, eller ikke naturligvis, men det er en samtale, hvor at Nora, hun spørger Helmer til råds angående hendes kostyme til kostymeballet. Hvor at det selvfølgelig er helt udelukket, at hun kan gå til, uden at have spurgt Helmer til råds først. Rigtig godt Ja. uddybet, Ole Mods. Og grunden til, at man også kan se, at Nora, hun er, hvad hedder det, Helmer underlegen, det er jo også, at han kalder hende fuglenavne, hvilket er meget nedladende, og det kommer der faktisk en sjov historie med senere, men den vender vi tilbage til i slutningen af fremlæggelsen. Og lidt i forlængelse af det her Busk siger, så skal det jo gerne understrege, at han er hendes genstand. Men det var måske i virkeligheden det, som vi kom ind på senere. Det var det nemlig. Nå, ja. Og Ole, hvordan synes du, at det er med til at give en forståelse af det samlede værk? Jo, men Og der tror jeg faktisk, vi skal vente med den, til vi har vist jer det andet tekststykke. Så Ole, trykker lige pause. nu synes jeg faktisk lige, at vi skal færdiggøre de spørgsmål, vi har skrevet ned. Jamen, hvorfor har vi valgt netop det her tekststykke? Hvis jeg selv må have lov at besvare, så er det, Det må du. så er det jo fordi, at det netop viser, at Nora er Helmer underdanig, og at hun ikke kan træffe beslutninger på egen hånd. Det viser det gule stykke her også meget tydeligt. Jeg ved ikke, Mikkel, har du her på falderebet noget, du gerne vil tilføje? Jeg har umiddelbart ikke lige noget at tilføje her til lige dette specifikke tekststykke, som vi har markeret her. Nej. Da jeg synes, vi har været godt rundt omkring. Så det forklaret rigtig godt, Ole. Jamen, og dog. I skal selvfølgelig ikke snydes for endnu et eksemplarisk tekststykke. Her er det så i slutningen af bogen, og jeg tror Mikkel Skov har... Ja, jamen altså, som vi kan se her, så har vi så valgt at markere det her tekststykke, som vi gerne vil uddybe lidt nærmere. Men det er jo ligesom her, vi får Noras gennembrud, kan man ligesom godt sige. Så Ole, vil du ikke lige uddybe for de andre, sådan, hvad er det helt specifikt, hvad er det, vi oplever her i det stykke, vi har markeret? Jo, men... Hvilken udvikling er det, vi oplever? Jo, men altså her der ser vi jo, at Nora hun bliver inddraget i en alvorlig samtale. Og det ser vi jo også her i linje 1, at Nora hun siger, at det er første gang i 8 samfulde år, at de taler et ord sammen om alvorlige ting. Ja. Og man kan også altså se, at Nora, hun er kommet lidt mere op på hans niveau, hvis man kigger helt ned i sproget, og man kan se, at Helmer, han taler ikke, han kalder han lige pludselig Nora, hvilket ikke gør sig gældende sådan andre steder i historien, og altså, hun bliver kaldt ved navn nu, og ikke fuglenavn, som i resten af novellen, eller i dramaet. Altså man kan vel godt sige, altså det er jo der, hun sådan for alvor sætter sig i respekt over for Helmer.